Er det Ole? Hej. Ja? Jeg er ikke grim, jeg er ikke. Nå. Der er lige en ting her. Jeg siger det kun én fucking gang, mand, okay? Nej, nu må du da holde op. I skal fucking ikke tro, at I kan komme herind på min kanal og sidde og skrive sådan nogle for fucking dumme spørgsmål, mand. Hvor det er sådan... Du siger nogle klager. Ja, 2 minutter. okay? Ja, jamen, nu når vi snakker om det. Der er ikke nogen, der synes, det er sjovt, nemlig. Altså, jamen, du vil godt, jamen, så skal jeg så prøve at give mig et eksempel. Din mor? Ja. Har du nogensinde haft sex med din mor? Nå. Men jeg bare kom til at tænke på alle de mennesker, som har haft sex med din mor. Nej. You once only live once. You once only live once. Jeg siger det kun én fucking gang. You once only live once. Hold dog kæft. Hvad var det dit navn, det var? Kasper. Spørg Kasper. Ved du hvad er det for noget? Jeg synes bare lige, at det skulle siges. Hvad vil det så sige? Jeg banner dig, jeg gør. Simpelthen ikke det her. Jeg gider ikke det her, jeg gider ikke.